send them to Liam and Darling. And first, feet to sky drop. When you're high on love, we come into your mind when you feel the rush. We come into your soul when your God is gone. We come into your smile when you want some fun. We come into your feet when you're jumping now. Ladies and gentlemen, this is another exclusive upcoming. Exclusive upcoming. You're going to die. Kan du lytte til Munkboy her klokken 18.00 om under 55 minutter. Så springer han altså ombord. Åh ja. Og vælter dig med musikalske goder. De har der ikke ved det, så er Munkboy altså mand med de største nosser her på kanonen. Også kaldet stationen. Ja, er det ikke lidt sket på kanonen? Så musikken den spiller. Åh ja. For det her pisse lækre nummer. Så jeg vender Mystic her for Take Nova. Hate Oxygen Reversion Extender Mix. We'll be right back.
Ej, hvor jeg elsker, når folk skriver på chatten. Du er irriterende at høre på. Det ved jeg godt. Ja, ja, ja. Det er derfor, jeg er her. Ja. Som sagt, er I ikke interesseret i musikken, så kan I bare trykke stop. Ja, ja. Jeg kan så se, at lytter til at sige noget andet. Ja. Forstå, hvordan faktisk folk kan sige, du snakker for meget, var det? Nej, jeg kan ikke, jeg snakker mindre, end jeg plejer. Ja, så er der et eller andet galt. Jeg tror faktisk aldrig, jeg snakker så lidt før. Nej, nej. Jeg har fået mit lort. Nej, jeg ved det ikke. Jeg magter bare ikke snakke i dag. No fucking way. Og til siden, så er det også DJ-stafetten, vi har gang i, så hvorfor ikke holde musikken i aften i kurs? Yes, baby girl, bring your body around my world. Probably every eye shine like a pearl. Cause you know you are so conquer. Just wind to the beat and melody. Who the whoop is on the yard remedy. Lee Lou, come sing it, you can eat. Ready for the hula. It's who got your sucker. Ready for the hula. Ready for the hula. It's who got your sucker. Ready for the hula. Jeg tror faktisk, vi lige om lidt så hopper vi op i noget hands-up. Bare lige det sidste stykke tid. Jeg ved ikke, om man må. Jeg gør det alligevel. Ja. Ja, vi kan lige nå det. Jeg tror godt, man må tage hands-up på til maden. Altså til aftensmadstid. Det må man godt, tror jeg. Ja. Mm, ja. Vi skal overfatte noget dansk, vi skal overfatte noget Kato, sammen med The Storm. Jeg lærer om det øjeblik i Kato Remix, som nummer er selvfølgelig Lost in the Fire.